Vi ledere i Nordiske medias Salgsafdeling sætter mål og stiller krav til os selv. Udover en ledervision, vores destination, og ledermission, vejen derhen, har vi fire grundlæggende lederværdier. Disse lederværdier er omdrejningspunktet i denne film, hvor vi fortæller, hvordan vi gerne vil efterleve dem. Men først, hvorfor har vi overhovedet lederværdier? Lederværdierne giver os noget at træffe de rigtige beslutninger ud fra, fælles mål, mulighed for at sikre en rød tråd der er så stærk, at kunden kan mærke det så tydeligt, at det kan ses på bundlinjen. Men hvordan ved vi i øvrigt, om lederværdierne lever? Det ved vi, når I giver os ledere feedback, både løbende og i trivselsmålingerne. Og når kunden fortæller os, hvad de synes i de årlige målinger. Endeligt får vi også en indikation gennem vores konkrete resultater. Men nu lidt om de enkelte lederværdier. Målstyring er essentielt i stort set alle aktiviteter i salgsafdelingen. Vi opstiller klare, kollektive og individuelle mål, så ingen er i tvivl om, hvilke ambitioner vi har og hvilke forventninger vi skal indfri. Når vi sætter fælles mål, ved vi alle, hvornår vores afdeling er en succes, og hvem vil ikke gerne vide det. Og målene bliver ikke forbigået i stillhed. Vi taler om mål på tavlemøder, morgenmøder, ledermøder, i nyhedsbreve og på afdelingsmøder. Målene er også er synlige i mange forskellige steder. I rapporter og i budgetter. I Target og Superoffice. Og ja, de fleste af jer kender dem sikkert uden af. Der er selvfølgelig også individuelle mål, så I hver især har noget at styre efter, og så I ved, hvornår succes skal fejres. Vi gennemfører systematisk opfølging og giver feedback. Vejen mod målet er lige så vigtigt som selve målet. Vi støtter afdelingen og jeg hver især i at finde frem til, hvad der skal til coaching og feedback er en naturlig del af den daglige dialog og målstyringssamtalerne. Forberedelse er vigtigt, så vi præcis ved, hvad vi skal rose for og hvad vi skal støtte i, når de forskellige resultater gennemgås. Vi er ærlige, og målet er, at I skal følge jer trygge. Ligesom I ved, hvilken vigtig brik I er i rejsen mod det fælles mål. Vi arbejder effektivt, planlægger tiden og holder vores ord. Det er essentielt, når vi styrer mod målene. Vi sørger for, at hverdagen bliver så effektiv som overhovedet muligt, så ingen føler, de spilder tiden. Nordiske Sund Fornuft hjælper godt til. Vi prioriterer sammen, hvilke kunder vi skal have fokus på og hvilke indsatser, der skal igangsættes. Og som leder går vi selvfølgelig foran og gør det, vi har lovet, vi vil gøre. Via empati og tillid støtter vi vores medarbejdere og kollegaer. Coaching er noget, der sker dagligt. Vi afsætter tid til opmærksomhed. Vi tager udgangspunkt i din situation, og vi har tillid til, at vi sammen kan løse opgaverne. Vi lytter, og lytter, og lytter lidt mere. Vi er synlige, og dørene står altid åben. Også de usynlige døre. Og når vi har lyttet godt og grundigt, guider vi, sætter retning og deler ud af vores viden. Sammen tager vi for eksempel på kundebesøg, og vi taler om hverdagens små og store udfordringer. Vi udvikler individuelt medarbejdernes faglige og personlige kompetencer. Der skal nemlig dygtige medarbejdere til at udfordre vores kunder. Vi har mange vigtige værktøjer og produkter, som skal ind under huden. Vi skal alle føle os godt klædt på, så godt at vi føler os som verdensmestre, intet mindre. Sammen finder vi ud af, hvilken udvikling, der er nødvendig, og vi laver udviklingsplaner, f.eks. på TUS. Vi siger det, vi gør, og gør det, vi siger. Konsekvent. Vi har en klar holdning, den er klart kommunikeret, og vi står ved den. Så ved I også, hvor I har os ledere, og hvilke rammer I kan navigere indenfor. Vi er nødt til nogle gange at træffe beslutninger, som ikke alle nødvendigvis er enige i, men vi bakker altid beslutningen op med en forklaring. Som leder i salgsafdelingen er det en selvfølge, at vi tager ansvar og løser konflikter. Vi sørger for at lade alle komme til ord og kommer allerhelst konflikterne i forkøbet, da vi er nærværende, observerer og lytter. Men kommer konflikterne, håndterer vi dem med empati, respekt og direkte kommunikation. Vi træffer beslutninger effektivt, da der er turbo på forandringerne i salgsafdelingen. Vi ved, at det kræver uddannelse at være klædt på til fremtiden, så det er højt prioriteret. Nye idéer er velkomne, og en kombination af nye kræfter og erfarne kollegaer er et godt mix, når det eksisterende skal udfordres. Ingen er selvfede, og vi filer aldrig på laverbærene. Vi ved alle, hvad det kræver at følge med udviklingen, måske endda være foran den. Engagement skaber vi gennem teambuilding, uddelegering og information omkring, hvad der sker af store og små ting. Vi brænder for vores arbejde og er stolte af nordiske medier. Vi samler holdet og skaber et fællesskab, der er åbent og tillidsfuldt. Svisken på disken vi holder alle velinformerede, og alle føler sig involveret. Vi tager helt naturligt ejerskab. Vi giver ansvar og tager det også gerne. Vi har høj moral og er et topmotiveret hold, der virkelig værdsætter, når der arbejdes på kryds og tværs. Vi går forrest, når det handler om at spille hinanden gode, ligegyldigt hvilket hold det gælder, ledergruppe, afdeling eller tværfaglige grupper. Alle i salgsafdelingen løber mod helt overordnet fælles mål og derfor er åbenhed og ærlighed et must. Vi skaber rammerne for, at alle kan dele deres viden på tværs og udvikle hinanden. Målene hjælper heldigvis med at tydeliggøre, hvornår vi er gode, og hvornår det er på tide at gøre hinanden endnu bedre. Vi påskynder og fejrer alle de sejre, vi kan komme i nærheden af, store og små. Vi er ikke bange for at rose, eller måske give et stort klap på skulderen. Det er helt okay at fremhæve succeser. Også egne succeser. Under alle omstændigheder sørger vi for, at det er synligt, når målene er nået. Og det bliver de heldigvis tit. For i salgsafdelingen har vi alle viljen til at vinde. Nu er det heldigvis sådan, at det hele hænger sammen. Hver værdi er en del af en helhed, hvor de overlapper og understøtter hinanden, og ingen kan undværes. Alt i alt håber vi, at historien om lederværdierne gav mening, og I kan ikke genkende til eksemplerne på, hvordan vi gerne vil leve op til lederværdierne.